Yes. Lad os spise det sidste pølsehorn. Jeg har spist en skål. Den der skål chips har jeg spist. Så vi mangler så bare en skål slik, så spis lidt af hver. Det er der hver. Der er min chips her. Den er ved at være 2:11 der. Jeg er lige fuld den nye... kan godt lide tog og sådan noget, jeg fandt en. Om kinesiske tog. Chinese Railways. Der er altså rimelig hæftig. De har altså 100.000 km højhastighed. Prøv lige at se deres... De har sådan en rail yard der. Her. De har sådan en rail yard her. Dutter lyd fra... Prøv at se en rail yard. Det er højhastighedstog. Sådan nogle, der kører 300 km i timen der. 155 bullets. Det er sådan nogle, ligesom Shinkansen og de der franske TGV-tog, der kører 300 km i timen. Det er bare sådan en rail yard. Se, hvor mange der er der. Kina også. Kan prøv lige se, hvor mange der er der. Sådan en heftig rail yard. Den kan man også få i... Scenery der. Lad os slukke ned. Men det er sådan en propagandakanal for Kina. Det er godt klar om, at de er meget gå floppe med. Det er den måde, man får information på. De fortæller om deres jernbanesystem og nye tog og stationer og sådan noget. Så er det godt, det er sådan en kinesisk regering, der har sådan en... de har sådan nogle propaganda... Sådan nogle pro-kinesiske Twitter-konti, hvor de fortæller alle mulige gode ting om Kina. Som jeg følger nogle af dem også. Som det er fordi, jeg interesserer mig for... Nu har jeg sikkert brugt 100 kroner i strøm. Nu står der 2 timer eller sådan. Jeg har ikke købt den her, hvis jeg vidste, det var sådan en kyllingpøls. Jeg kan ikke lide sådan noget kyllingpøls. Jo, jeg kan godt spise. Det er ikke noget, jeg gider at betale penge for. Jeg vil have kød mine pølser. Ikke kylling. Kylling er ikke sådan rigtig kød der. Men lad os spise der. Sådan en kyllingpuls. Jamen jeg kan ikke de der prisskilt, jeg kan ikke finde ud af om hvad det og de, om dem de skilt ned hen over eller nede under. Der er jo ikke en pige der fortæller om hvad der er på jo. Nej, der er sådan en hylde, der er en masse hylder, der er 6-5 hylder og sådan. Så når står der prisskilt hen over nede bunden, jeg kan ikke finde ud af, så står de blandet. Jeg kan ikke finde ud af, om det er hylden hen over eller nede under prisen er på. Der er ikke en bil, der peger, hvor, om det er oppe eller nede. Så altså, nogle gange kan jeg så godt regne ud, om det er pepperoni og så. De der kyllingpølser og andre pølser, de står sammen. Jeg kan ikke finde ud af, hvilken skilt der er. Jeg kan i hvert fald ikke finde ud af det. Så det er måske logisk for mange, det er ikke logisk for mig. Ja, hvis du har 10 hylder og har prisskilt både toppen og bunden, alle hylderne, hvilken hylde er det så prisskilt, der sidder i bunden og hører til den hylde, hvor den sidder på, eller det er prisskiltet, som sidder i toppen af den hylde, der er, det forstår jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare, men jeg kan godt forstå, at der er 5 hylder. 6 hylder, og der er prisskilt både, der sidder på hylden og hen over hylden. Hvad skal jeg så vælge? Skal jeg vælge det prisskilt, der sidder på hylden? Er det det, der ligger oven på hylden, der koster det? Eller det prisskilt, der hænger ned hen over hylden? Så, jeg havde ikke købt det, hvis jeg havde set, jeg troede, det var en almindelig pølsehorn. Jeg skal ikke have noget kylling, kunne aldrig drømme om at købe. Et kyllingpølsehorn. Heller ikke til halv pris. Jeg har ikke noget mod kyllingpølser. Jeg gider bare ikke at spise det der. Hvorfor jeg skal gøre det, skal være kød i pølserne. Så skal jeg ikke have sådan noget veganerpølser og sådan noget. Så det er sådan noget kyllingpølse.
Som pølse skal jo smage pølse. Det har brødet heller ikke særlig godt, så det vil jeg i hvert fald ikke anbefale at købe de her. Men selvfølgelig, det har stået i ovnen nærmest 2 timer, men det brød er sådan lidt tørt. Men jeg vil spise den her.